Betsy YouTube Clips, Episode 4. Det? Det er ren. Nej, det er ikke ren. Det er ikke ren. Du skal vaske den. Du er så nær, ikke? Kan man charmere sig til noget rabat? Nej. Hvordan virker det her? Er han ved at spørge om, hvordan man bruger en plastikpose? Så er vi klar. Spring onion for Oslo. Nu er de for Oslo. Hvis jeg hører et skrig inden for bilen, kommer jeg til at miste 100 kroner for hvert skrig. Nej! Er reglerne forstået? Ja. Ej, hvad sker der nu? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke set filmen. Okay, herr Sursen. Jeg er bare lidt spændt på, hvad der sker. Hold nu din kæft. Okay, fint. Der røg hyggen. Det er fint, jeg går i seng. Nej, hyggen er først kommet nu. I kan også finde ham med på tuben. Han popper fuldstændig af derinde. Færgen, vi flexer på jer. Den er låst, den er låst. Det var overhovedet ikke flex. Det var overhovedet ikke flex. Jeg kom med det. Hvad laver du til daglig? Til dagligt, nu kommer der endnu perotisk. Work in silence and make silence. Prøv at vi bare gerne vide, hvad laver du? Hvad hedder du? Hvad er det for et menneske? Han worker in silence, bro. Ja. Upsi, Maria skriger. Nu er vi altså på 15. skrig. Du får din tog! Du får hovedet! Nej! Jeg skriger ikke. Det var ikke et skrig, Morten. Jo, det var et skrig. Prøv at høre, jeg var lidt i tvivl om, hvad der foregik med ham der. Flirtede vi? Det var fuld flirt, ja. Ej, der er condition. Men er der et toilet, for jeg skal monsterskide. Det er mega fed. Så er vi klar til at blive koldt udenfor. God, det er jo fantastisk. Jeg mangler en vinterjakke. Der er for indeni. Det skal man være forsigtig med. This is not a hand. This is a web. 2 dødbringende våben. Og du får den ene. Ja, klar. Kom nu. Jeg ved ikke, du skal give mig 2 jo. Gør det nu ordentligt, og så gør det rigtigt. Ikke også? Kom. Det er egentlig bedst, du siger. Det var ret god den der, bro. Det var ret god den der. Udover det. Det er klunkevoks. Udover den, så har vi også en klunkeshampoo. det er ingen løg. Og elevatorklunker. Jeg får det helt skidt af grin. Kæft, den dufter kraftedeme bare af pik. Okay, nej. Kender I det, når I vågner om morgenen og får forhånd tilbage, fordi I skal pisse så meget? Så det, du ved, den der duft. Bro. Der er chance for, at jeg kan smage af 10.000 kroner svin. Så skal jeg jo ikke sige, at den dufter af morgentissemand. Altså, lad mig lige. Vi skal til den sidste runde. Den her runde, der skal I mærke på toiletpapir. Der er 2, 3 og 5 lags toiletpapir. Mit er også helt tyndt, ja. Ja, så Noras er første lag. Det tror jeg, du er ret i. Mine anden, Anders, er de meget tyk? Nej, bror. Og de er da ikke meget tyk. Mine anden lag. Jeg har 2 lag. Jeg har mange. Min den er tyk. Jeg har 2 lag shababs. Mine er tynd. Jeg har knækket konen. Min den... Hørte du det? Der er 2, 3 og 5 lag. I har mærket løs. Nu kan I snakke og blive enige om, hvem der har været. Hvad har du? Mine er 2. Er dine 2? Ja, dine er 3. Så mine 3. Ja. Mine er 500%. Jeg er ikke sikker, jeg ved det. Jeg er så sikker, bror. Er du sikker? Altså, jeg siger bare, Anders, han troede også, han havde ret sidste. Så I er sikre? Hvad siger I? 5-3-2. Ja, 5-3-2. Ja. Hvad? Jeg har ikke 3. Jeg har 2. 5! Det var tyk, den Hvad har du? Jeg har 2. Og jeg har 3. Kig, hvordan du er forkert her. Kig, hvordan du er forkert, Anders. Bare kig, hvordan du er forkert. Er I klar? 5-3-2 siger jeg. Så ved din, det er nemlig rigtigt. Der var 2 lag ved din. Kom nu, Og mand. din, Noah, der var 3 lag Hvad papir. så? Hvad så? Og det var rigtigt. Jeg sagde det, jeg knækkede konen. 1, 2, 3, 4, 5. Puh. Nej, nej. Ej, jeg forstår ikke svensk. Nej, men jeg har også snakket norsk. For fanden. Okay, direktør på bagsædet der. Ja, har du brugt din chauffør? Du kommer bare ind, for jeg skal fucking skide. Så du kommer bare ind. I stedet for bare at køre grønt top, som nogle af dem har gjort, så har vi valgt at lave en mose. Det tænker vi kan. Ja, det er en meget brun
En mudret mose. En mudret mose, fordi at det skal fortælle, det er, at selvom man kommer fra en klar mose, så er man, hvad var det, vi blev enige om, det hed? Nej, haletusser, og du kan vokse op og blive et smuk frø. Det er Mika og Jasmin. De kommer fra en mose, men de endte med at finde hinanden på en eller anden måde. Ej, det er faktisk virkelig smukt. Den er meget interessant. Yes. Den er meget blød, hva'? Ja, det er en mose. Det er en sandal, det her. Det er sådan nogle, jeg slår dig med, når vi ikke filmer. Når du vurder mig. Vur. Det er også en sandal. Ja. Det er sgu godt mærket, Tony. Du skulle skarp i dag. Men så skulle jeg rigtig hjertelig velkommen tilbage til en ny gutterne video. I dag skal vi lave en ting, man ikke siger, når man... Punktum. Hvorfor var der så wack en reaktion på det? Okay, kom reaktion. Fucking griner det. Nå, godmorgen boys. Spis løs. Hvorfor er du så overfladisk? Er det en kapsel, du spiller, der kamera på, Elias? Nej boys, man skal op for nogle knapper. Fuck, laver du med alle de penge? Hvad laver du i din fritid? 5 lapper, bror, mand. Hvorfor har du så mange? 6 lapper. Nogle gange så får man sådan nogle betalingsregninger og sådan noget, man kan stikke dem sådan en, og så er de videre, forstår Det står på hjørnet. En touch. Eller hvad? Nå, det må jeg ikke sige det. Prøv at overveje, hvor mange penge det føles som, og det lyder også voldsomt, det jeg siger nu, men det er kun 6.000. Fuck, hvor er det rigt sagt, det der. Hvad fuck er det for en sang? Det er bare blevet en sang, fordi jeg sang appelsiner, så vil jeg gerne synge. Jeg råber, siger appelsiner. Appelsinerne hang ikke på træet. Jeg har aldrig hørt den sang i hele tiden. Nej, det er ikke en sang, jeg har lige opfundet. Men hvorfor kunne I den så alle sammen? Fordi jeg har sagt det 3 gange. Hvad fuck? Prøv at lige en drink, mens vi er. Tak for det. Hej. Er det godt? Virkelig let. Very good. Thank you. Do you know where you have vodka? Det er meget mærkeligt at tage i lufthavn, og så ikke vide, hvor man skal hen, og så skal man til Colombia. De ved helt sikkert heller ikke, hvor de skal hen. Nu håber jeg, de er svenskere. Ja. Inferens! Hvad betyder det her? Ja, vi skal have en hånd i vejret, hvis man vil snakke. Ja, der er i den grønne. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Du rækkede simpelthen hånden op for at sige, jeg ved ikke, hvad det betyder. Yes. Det her, det er det sidste. Det er endnu nogle cookies. Okay, det ser faktisk rigtig klamt ud, det der. Ej. Hvad er det lavet? Nej, det dufter dårligt. Ja, det dufter virkelig dårligt. Det smager peanut butter. Nej, det gør ikke. Nej, det gør ikke. Meget bitter. Jasmin er sød, Baloo er blød. Der er ikke mere mælk, når der kommer sne, skal Mika på kælk. Jeres videoer er gode. Jeres baby bliver født kl. 2. PS elsker jer, og jeres video er perfekt. Nej, hvor er det godt. Ej, det er så godt. Jeg kunne godt lide den der, jeres videoer er gode. Jeres baby bliver født kl. 2. Ja, det var jo nok min favorit, vil jeg sige. Så ja. Vi skal have dem her. Ja. Hvad er det? Det er digestiv kiks. For helvede! Nu siger jeg bare til. Go. Nej. Det var i hvert fald lavt, det der. Men nej, hvor så det også ud. Den går fandme ud. Den går stadig ud. Like and subscribe, like and subscribe, like and subscribe.